Autocamp er fås i mange prislejer, og der er rigtig mange drømme derude. Når man kigger på sådan noget som Katago, så er det jo virkelig ypperlige autocamper. Det er virkelig kvalitet. Ja, det er toppen af grænsekagen, vil jeg sige. Det er tysk kvalitet, når det er bedst, og elegant og flot designet. Og ja, det er jo drømmebilen for mange, tror jeg. Nu har vi jo lige hurtigt kigget ind i den absolut mest luksuriøse Katago, jeg er med her. Ja. Hvad kan du fortælle? Kan du fortælle mig lidt om den? Ja, den er jo så er vi over, hvor vi skal have stort kørekort. En 4500 kilos bil. Den er jo virkelig flot. Altså, det er jo en liner. Men den er bare så gedigen. Men selvom den er det, så er det jo det samme, der er ført over. Det er nøjagtigt samme materialer, samme teknikker, der er brugt i den her mindre. Det er jo noget af det, der er specielt ved Katago. Den er jo startet i sin tid med at bygge linere. Og så har man holdt ved det gode over i de små autocamper, i stedet for de, der startede med at bygge små autocamper, og så tror man kan bruge samme teknik til store linere. Så de er simpelthen gået den modsatte vej. Ja. Så den kvalitet, man kender fra linere, som jo er kendt for at være det ypperligste, man kan få inden for autocamper, den er simpelthen ført over i de her lidt mere kompakte camper. Og her med den her Katago Compact Line, der har man især fokuseret på vægten. En køreklar vægt, så der også er frivægt til noget bagage til os, der er ude at køre. Og det har man virkelig opnået, uden at gå på kompromis med noget som helst. Ja, fordi når man mærker på den, så er det jo god gedigen kvalitet, og der er jo ikke sparet nogen steder. Nej, det er der ikke. Og den mindste af kompaktmodellerne her, den vejer faktisk kun 2.800 kilo i køreklar vægt. Og så det vil sige, så er der altså 700 kilos last der i den. Ja. Så køber vi en udstyrspakke til og sætter lidt udstyr på, og det vejer jo alt sammen. Det skal man jo huske også at have til højde for. Men lad os nu kigge lidt nærmere på den her, for det er jo faktisk den her, vi skal have fokus på. Og den er jo rigtig, rigtig lækker. Jeg vil jo sige, det er luksus, det her også. Nu sidder vi i en, jeg vil faktisk kalde det en rundsidegruppe her. Det er rigtigt. Med dejlig vinkel sæde her. Sæder, der kan vendes. Og jamen altså bord, der kan forskydes. Det er... Og det kan selvfølgelig låses også i den position, ikke? Det kan det. Og jeg sidder på et lidt skægt lille sæde her. Ja, det kan man klappe væk, men altså, det er lige det ekstra sæde, der måske også er brug for. Så ja, og selve bilen, den har vi så valgt at sige, den er på Fiat. Vi har valgt en 150 heste, selvfølgelig med aircondition og fartpilot. Og... Når vi kigger rundt videre i vognen, så er der et ganske funktionelt køkken. Ja, det er ikke så stort, men med nogle fantastiske rummelige skuffer og god. En god løsning på at skaffe lidt mere bordplads med, at man tager pladen over håndvasken eller over køkkenvasken og kan sætte op, så er der lidt frelægget plads der. Lad os gå lidt længere ned i vognen og kigge på badefaciliteterne. Jamen, det er rigtig fint. Der er brusebad, hvor du kan skyde brusevæg for, så du ikke får noget pjasket til, når du er i brusebad. Det er nemt, dejligt rummeligt. Soveafdelingen dernede, den er jo også rigtig flot. Det er den. I denne her model, der har vi valgt queensbed. Så der kan man komme på begge sider af sengen, så man kan stå op uden at vække hinanden om natten. Den får så også med både en seng på tværs, en model, og der er en anden model med enkelt senge. Så det kan man vælge, som man vil. Der er mange muligheder. Ja, det er der. Herover os, der er der jo en fantastisk stor, god sænkeseng. Den kommer helt ned i den her højde, og den er 1,60 meter i dybden. Så man kan sagtens invitere vennerne med. Og det er jo en fuld seng, så? Det er en absolut fuld seng, ja. Og den er jo også rigtig hyggelig, når man kigger rundt. Der er rigtig mange gode lysdetaljer, som kan styres individuelt. Det er der, og der er jo LED-lys rundt, så man kan roligt fås lidt med lyset. Det tager ikke så meget strøm. Med hensyn til lysdetaljer, så er der jo som sagt rigtig meget lys, men det kan også, man kan også ændre lidt på lysstemningen. Det kan du nemlig lige selv bestemme, for der er en dæmper på, så om du synes, det skal være fuld lys eller hyggebelysning, det, eller midt imellem, du bruger bare dæmperen. Mm-hmm. Når vi kigger udenfor, fordi vi skal jo selvfølgelig også kigge på den udvendige, hvordan er konstruktionen af den? Ja, den er bygget i sådan en opskummet, altså med aluminiumsplade på begge sider. Uden træ i overhovedet, så der kan aldrig blive fugtproblemer med noget, der rødner eller får fugt. Der er ingen kuldebroer. Den er så velisoleret. Og den der konstruktion med aluminium på begge sider gør også noget med, at lynnedslag, der er man rigtig godt beskyttet ind i den her bil i forhold til andre.
Og jeg synes også, at akustikken herinde er meget, meget behagelig. Jeg kan sige, at når man er ude at køre i den her, nogen spørger, er der noget, der rasler eller noget. Jeg vil sige, at det, der falder ind i ørerne, det er stilheden. Når man kører sådan en autocamper her, og den er så lækker, så har man også lyst til at køre hele året rundt. Og konstruktionen, kan man sige, i hvert fald i vægge og loft, gør jo, at man kan, den er rigtig godt isoleret. Men hvad med bunden? Det betyder jo meget. Det betyder meget. Der er dobbelt bund i hele bilen, så det er jo en dejlig stuetemperatur nede i bunden. Kompakten her, den er nogle helt nye detaljer, altså med, at man får den luft blæst ud rigtig mange steder, så det bliver så jævnt og fint varme. Så det der med at tænke på, at der skulle være gulvvarme eller noget, det behøver man ikke spekulere på. Det er virkelig velfungerende. Nu er der jo mange, der ikke vil have cykler bagpå, fordi så bliver vognen jo det længere, når man skal med færger eller over broer. Det behøver du heller ikke her. Der er god plads til cyklerne inde, hvis man foretrækker det. Der er en god stor garage under sengen, som du kan komme til fra begge sider. Og nu hedder den her Compact Line. Hvorfor gør den det? Det er fordi, den er lavet lige lidt smallere end den normale C-ture, som den ligner ellers. C-turen er 2,27, den her er 14 cm smallere. Og hvad gør det? For det må jo også gøre, at den er nemmere at køre rundt med. Det er rigtigt. Altså, jo snillere det er at komme rundt i små gader og komme på plads for parkeret. Den her autocamper, den indbyder jo til rigtig mange oplevelser. Det gør den. Jeg vil nok sige, at med den kvalitet, der er her, der har man autocamper for livet, hvis det er det, man vil. Altså, man behøver ikke at bytte, fordi der er noget, der ikke holder. Det dur. Så det skal kun være, hvis man får lyst til at prøve noget ny indretning eller noget nyt. Ellers, den holder dig ud.